Hej guys, jeg har også... Hej guys, det her er vores vlog. Yes, så hvad der sker i dag, det er, at vi skal ind på Moeskov. Det er sådan et museum, tror jeg. Ja, præcis. Sket. Yes, så vi er på vej herind. Vi er lige stået ud af bussen. Ja. Som I kan se, kan vi lige... Ja, yes. Ja, og vi er så på vej ind i det her Moeskov noget. Og vi glæder os rigtig meget til at se. Det her, det bliver virkelig spændende. Se, hvordan det sker og sådan noget. Guys, vi er lige gået op ad toppen. Vi er lige af det her lortehus. Kan man se os? Fuck. Jo, jeg gør! Oh my god. Okay. We are out of breath. Det er sgu da dans for fanden. Jeg tror den eneste grund til, at vi skulle op, det var for at kigge ud deroppe fra. Men det har vi ikke lyst til, så vi bliver her, tror jeg. Jeg føler mig røvrendt. Jeg troede, vi skulle noget vigtigt heroppe. Ja, jeg troede, vi skulle ind eller et eller andet. Vlog cut out. Okay. Jamen, jeg føler mig røvrendt. Jeg synes faktisk ikke, at det er færdigt. Vi blev tvunget hele vejen herop, bare for at kigge ud. Jeg troede, vi skulle noget vigtigt, men det skulle vi åbenbart ikke. Så ja, det er egentlig sådan, jeg har det lige nu. Hvordan jeg har det lige nu, det er, jeg føler mig snydt. Og jeg føler godt, at de kunne informere os lidt bedre, hvad vi skulle herop. Fordi hvis jeg fik at vide, hvis bare de kigger på udsigten, så vil jeg sige, at jeg bliver her så. Fordi jeg er fucking ligeglad. Så ja, jeg føler mig lidt snydt og bedraget, og jeg synes faktisk ikke, det er okay. Guys. Det der er sket nu, det vi har ventet rigtig lang tid ud for. Og vil du sige, hvad vi har fundet? Vi har fundet corner. Vi har fundet corner i den her lille butik. Det er Jesus, det corner. Corner, kom her. Du skal være med på vores vlog. Vi har fundet corner. Det er fordi, han hedder Corner Jesus. Det er samme person. Kan du måske lige stille dig herover, måske? Yes. Kan vi se ligheden? Er det her offensive? Er det her offensive? Nej. Okay. Se, det er samme person. Guys. Det er crazy, det her. De har rigtig dinosaurer inde i det her. Guys, prøv at tænke, hvis vi hatcher en T-Rex, guys. Hvis der kommer en T-Rex, imens vi er herinde. Jeg tror faktisk... Det er crazy, det her. Tak, Natasha, det er crazy, det her. Den der elle. Det er fast. Guys. Prøv at høre det. Vi er på vej ind i det. Hvordan vender I kameraet? Guys. Det her er faktisk min fætter, der ligger lige der. Guys. Det er crazy at tænke på. Det her er faktisk ellers fætter, der Han er lige død. Og de stjal ham fra hans grav. Hvad er det her? Jeg er så confused. Jeg følte, vi var inde i stenalderen, og lige pludselig er vi bare ude til 24. Ligesom derude bag vandshuset. Ej, ja, det er en botplug. Guys, hvorfor er der en botplug? Guys, hvorfor er der en botplug? Hvorfor er der en botplug, guys? Prøv den. Vi prøver botpluggen ind. Den skal stå her. Der er allerede en derinde. No. Analyser genstand. Botplug. Ja. Det er løgn, det der. Vi har en botplug. Oh my god. Det er fake news, det der. Det er en botplug, tydeligvis. What's klubben? Ej, det er cap. Jeg vil også prøve. Fuck, du er langsom, Mika. Nej, min tur lidt derovre. Det er virkelig sulten. Det er jeg også. Jeg er rigtig sulten, Mika. Stop! Det er min bedste ven. Guys, vi er faktisk ude for om natten lige nu. Prøv at se. Det er crazy. Det er over min sengetid. Guys, jeg er træt. Fuck. Guys. Damn. Løb, Mika, løb. Men okay, nu det er bare Conor Cocker Silke, der kommer. Oh my god, Ella. Der er en, der bryder. Som er en Penny Beauty.
dit navn kom i det rige. Guys. Således også på jorden. Altså, det er blevet os vores skyld. What the fuck? Jeg leder os ikke i fristelse, men fri os fra det onde i dit og riget, og magten og æren i evighed. Amen. Guys, hvorfor er det sådan uhyggeligt? Det her, det vi ser her, Silke. Vil du forklare, hvad vi ser her? Det er en samurai-kriger beskyttelsesvest, hvad hedder armor, og her kan man se de weapons, de har brugt. Hold kæft, og så har der brugt nogle sværd og sådan noget, og så er der sådan en pistol, nogle pistoler, de også har brugt, sådan en spyd. Det var faktisk det, de brugte dengang. Wow. Wow. Guys, det er bare en statue, guys. Trust in Fuck, jeg var seriøst forvirret, om det var et menneske eller en statue. Det må du ikke sige, jeg blev cancelled. Vi er på vej til Aarhus Centrum. Og vi skal på McDonald's for at have noget mad. Fordi det var fucking dyrt derinde. Så skal vi i Prag. Og så skal vi i Klostergrund. Og jeg vil også andre genbruger. Og jeg skal købe nødblader. Jeg har tørhud på næsen. Ja, det er lidt sammen. Snask. Jeg er virkelig fucking sulten, og jeg føler, at jeg vil svime, hvis jeg ikke snart får noget mad. Ja. Det der sker nu, du må gerne lave 0,5, så kan man se lidt noget. Ja, fint, det gør jeg. Vi har lige været inde på McDonald's. Yes. Og ja, ikke lige nu, men det bliver vi sikkert. Der er kø derinde, og Sofia har ikke helt. Ja, Sofia hun kom sent, og hun har først lige bestilt nu. Og vi har lige fået vores mad, så nu står vi her og venter. Fordi vi er virkelig sultne, og vi gider ikke vente. Ja, og vi har faktisk bare lige lyst til at tænke. Wow. Det er min søster. Anyways, det der skal, vi skal ud i nogle butikker og sådan noget. Yes. Vi skal lige æde først, tror de. Hej guys. Sofia er kommet, hun har endelig fået sin drikkevarme. Min sort kaffe. Det gik heldigvis ikke så lang tid, nu står vi bare her og æder. Okay, så hvad der sker lige nu? Jeg køber pickle Rick. Det er crazy. I stedet for beef jerky. I stedet for beef jerky. Derovre. Ja. Okay, vi skal smage min pickle. Må jeg smage på din pickle? Okay, eller hun ringer til dig. Gør hun, ikke tage den. Okay guys, er I klar? Det her det er pickle Rick. Jeg så spiser slik, og lugten giver mig klam smag i munden. Hvordan smager den mega? Hvad er drengene? Chris? Den smager, Chris? den smager meget sygt, de der pickle. Og jeg føler, at det er det her, jeg vil spise, hvis jeg nu er gravid. Og sådan pregnancy cravings. Men jeg vil give den solid 8 ud af 10. Jeg kan ikke hælde det over, og så prøve Jo, prøv. Lidt, ikke sådan skidt over det. Okay. Det lugter legit af Det er normalt. faktisk så dårligt med den der på. Det smager. Det vil jeg give 1 ud af 10. Men Ja. rigtig god pickle. Jeg bruger den meget aldrig. Laver du? Vil du have noget pickle? Ja, Så vi har lige været inde i Salling. vi har lige været inde i Salling. Og, jeg var tæt på at købe en task, men det gjorde jeg ikke, fordi vi skal i genbrug nu. Og få en næste... Nej, ørepiercing. Ja, ørepiercing, men der var virkelig lang kø, så... Og imens, som I så spiste jeg min pickle. Jeg var tæt på at købe en task, men jeg er fattig, så Det er så ægte. Ja, det er jeg ikke. Og hvor er vi fra henne nu? Vi er på vej til Prag, fordi det er vores længe... og vi skal møde min storsøster. Hvor er din storsøster? Jamen, hun kommer til Prag, faktisk. Det havde jeg lige glemt at sige. Ja. Vega har 5 følgere. Ja, jeg har 5 følgere. Hej, vi har vlogger. fundet min storesøster. Hun er kommet med. Halløj. Ja. Ja. Er det viewers? Er der nogen, der ser med derude? Ja, der er 5 hele mennesker. Ja, og en af dem er mig. Eller, Så guys. det går så godt. Så det, synes jeg faktisk, vi har lige været inde i Prag. Vi har været inde i Prag. Det var vores stop. Det var vores vigtige stop. Nu skal vi finde en CD, et eller andet.
Havner vil også gerne købe en guitar. Hvem det? Havner. Altså, der er hvor fuck vil han have den henne? Vil du sige, hvor vi skal hen nu, eller? Ja, men vi skal over til en eller anden bogbutik, tror jeg, hvor der er CD'er. Og så skal vi måske finde en butik med en guitar til København. Okay, så det der sker nu... Nej, vi din fucking finger. Hvordan skal jeg så holde det der sker nu? Hej vloggen! Det er, at vi har lige været inde i nogle musikbutikker og CD-butikker, og nu er vi på vej over til den gamle by. De havde ikke Bennys badekar. Ja, det er lidt crazy. Så. Vi skal den her vej. Ja, vi skal over til den gamle by nu. Ja. Og det vi gør, det er, at vi er på vej over til den gamle by. Det har vi sagt sådan 5 gange nu. Vi dræber vores social anxiety, guys. Med at lave vlog i public. Men vi går over nu, og så transition til når vi kommer tilbage. Se lige det her smukke bygning. Er det ikke smukt? Nice. Er det ikke smukt? Jo. Er det ikke smukt? Okay, og så gør vi den igen. Boom! Hej alle sammen. Nu står vi i den gamle by. Trøjet lidt. Ja. Vi er ikke helt inde i centrum endnu. Men vi er lige her nu. Og det der sker, det er, jeg vil gerne finde noget varmt at drikke. Det er i hvert fald på min liste. Vi skal gå hele vejen. Tror du, at være med i min vlog? Den vil ikke være med i min vlog. Jeg har kleiner. Nice. Tror I hestene vil være med i min vlog? Skal jeg spørge, om hesten vil være med i min vlog? Jeg har nu fået min kakao 49 kroner. Det er altså meget. Men der er sådan, hold den lige sådan her. Hold den sådan der. Prøv at se. Det her, det er chokolade. Og det går jeg så rundt i den her. Og så er det rigtig god kakao. Hello guys. Hej vloggen. Jeg bliver båret lige nu, fordi jeg er Guys! Vil I være med i min vlog? Guys! Vil I være med i min vlog? Skal vi interviewe dem? Ja, kom. Vil I med i min vlog? Vil I være med i vores? Så vi er i gang med at interviewe dem. Nu skal jeg spørge de her. Jeg skynder dig nu, for nu bliver det sgu... Den her kakao er den bedste kakao, jeg nogensinde har. Jeg vlogger for fanden! Det er den bedste kakao, jeg nogensinde har smagt i mit liv. Det er ligesom vi bad på Banda. Ej, de brænder. Hvorfor er den faktisk sød? Skal jeg spørge, hvordan de har det med at bo her? Det er sgu da ikke en fucking kat. Okay, klokken i dag skal vi interviewe de her gæster. Hvordan har I det med at bo her? Godt. Okay, jeg starter. Tuip, ip, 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 tuip. Vores update, det er vi på vej til bussen. Vi er på vej til bussen, for vi skal tage hjem. Og i aften er der fest. Eller lige nu. ja, så det er vores vores update lige nu, at vi er på vej til bussen, så vi kan komme hjem. Så vi er på vej hjem fra Aarhus nu. Vi sidder i bussen. Hvordan vender man kameraet rundt? 2 sekunder. Det kan man. Wow. Fancy. Og hvad siger du så, Vega? Jeg siger, at jeg har ondt i benene. Vi har gået rigtig meget i dag. Hvad siger du, Konrad? Yippie! Yes. Det er lidt det, vi føler lige nu. Hej vloggen. Hej vloggen. Hej Misa. Hej Misa. Hej Misa. Hej Misa. Hej Misa. Hej Misa. Var det Kit, jeg hørte?